Hej, her kommer der en gennemgang af B2B-markedet, kapitel 7 i afsætning B-bogen. Jeg vil omhandle disse 4 mål. Altså når du har set det her, så skal du kunne redegøre for de 3 delmarkeder på B2B-markedet og analysere og identificere den type virksomhed, der er der. Du skal kunne kende de her B2B-markedets karakteristika af nogle specielle kendetegn for B2B-markedet, og have noget viden om købsadfærd på B2B-markedet, altså hvordan man opfører sig som indkøber på B2B-markedet, og så til sidst noget markedsføring på B2B-markedet. Først B2B-markedets 3 delmarkeder. Som du måske kan huske, så består der af det industrielle marked, det offentlige marked og mellemhandlermarkedet. Og i det næste vil jeg beskæftige mig med hver især lidt i dybden. Vi tager først det industrielle marked. På det industrielle marked er der indkøb af varer, der indgår direkte eller indirekte i produktionen af en virksomhedens varer. Det er definitionen på virksomheder her. Der findes en lang række virksomheder, vi kan tage som eksempel Arla. De køber varer, som indgår direkte i deres produktion eller indirekte i deres produktion. Eksemplet for Arla kunne være, når de køber noget mælk eller andet, så køber de råvarer, det indgår direkte i deres produktion. Hvis det havde været en møbelfabrik, så kunne man så sige, at råvarer fra dem kunne være træ og andet. Også andet, der indgår direkte i de produkter, de laver. Så er der også ting, som de køber ind, som indgår indirekte i deres drift. Hvis Arla nu køber noget advokatbistand, eller en revisorbistand til deres regnskaber, så er der tale om indirekte køb. Det påvirker jo ikke produktionen direkte, men det er nogle ting, der ligger rundt omkring, som hjælper til. Og det vil så være en serviceydelse, de nu køber. Køber de en maskine til at producere det her mælk i Arla, så er der også tale om indirekte indkøb, for det indgår jo ikke direkte i produktion. Det er noget, der får produktionen til at køre. I princippet kunne de jo godt lave mælk uden de her maskiner. Og her er der andre eksempler på højresiden. Her er der et lille eksempel, der viser det her med indirekte og direkte anvendelse. Her har de taget Rynkeby, som jo laver juice blandt andet, og koblet det sammen med værdikæden. Der er de 4 elementer her. De her ting, det indgår indirekte i deres produktudvikling. Hvis de leger laboratorier til en revisorhjælp og andet, designerhjælp, det er noget, der er indirekte i deres produktion. Direkte i deres produktion, det er faktisk kun det her lille område i produktionen. De køber lidt appelsiner, vand og tilsætningsstoffer og noget emballage. Og så, ja, jeg ved godt, det kunne godt være æbler, hvis de laver æblejuice. Alt deres indirekte køb, det er alt andet, der hjælper dem til med at producere dem. Markedsføring og salg, kun indirekte indkøb. Det har ikke noget med produktionen af appelsinvand eller appelsinjuicen at gøre overhovedet. Og det her ude til service, det samme igen. Så direkte indkøb er kun det her lille område. Det næste marked, man ser på, det er det offentlige marked. Offentlige marked er det, hvor der indkøbes af stat, region og kommuner, eller virksomheder drevet af det offentlige. Har en lille smule gode råd til, hvordan man nu kan få kunder på det offentlige marked. Nu skal vi se, den hopper lidt rundt her. Gør ikke noget. Det er ikke fordi, det gælder jo også for alle typer arbejde. Man skal finde ud af, hvad der er behov, den offentlige sektor har. Finde ud af, hvem der er de rigtige beslutningstagere. Og så skal man lige huske, at der også findes noget i udlandet. Men det offentlige marked, virksomheder, drevet af stat, region og kommune. Sidste delmarked er mellemhandlermarkedet. Her er det jo, at man køber varer ind til videresalg uden at forarbejde dem. Eksemplet er her, mellemhandlerne ligger her, de her 2 typer. Der er detailledet. Det kunne være Føtex, det kunne også godt være Netto, Brugsen osv. Og så kan der være nogle grossister her, som her. Og det her led er de 2 mellemhandlermarkeder, som er udmærket. Godt, det var det om markederne. Her kommer vi lidt ind på kendetegn på producentmarkedet eller B2B-markedet. Hvad er det for nogle specielle kendetegn, der er ved dem her? At for det første, der er flere om købsbeslutningen. I kan måske huske det om køberoller for købsadfærd, hvor der kan en eller flere om det. I virksomheder er det gerne sådan, så der er flere mennesker, der er inde over, når man beslutter sig for at købe ind. Så Rynkeby, de skal købe appelsiner ind til produktionen, så er det
gerne både indkøberne og nogen fra produktion, måske ovenikøbet nogen fra salgsafdelingen, der er involveret. Der er flere mennesker involveret i købsbeslutningen. Så er der den her. Efterspørgselen er afledt af konsumentmarkedets efterspørgsel, deres kunders kunder. Det de mener, det er for eksempel Kims, som vi så lige før. Hvis jeg nu sælger kartofler til dem, så er Kims efterspørgsel afhængig af, hvor mange chips vi andre køber. Så det de mener med, at efterspørgselen er afledt. Hvis salget af chips, generelt kartoffelchips, det falder, så falder mit salg til Kims jo også, hvis jeg er kartoffelproducent. Så er vi inde på den her. Færre købere, men større. I forhold til konsumentmarkedet, så er der jo mange færre virksomheder, end der er mennesker. I Danmark er vi 5,5 millioner mennesker, og hvad er der 100.000 virksomheder. Så derfor er de meget færre, men de køber jo større ind. Altså, mængden er større, end en privat forbruger køber ind. Købmotivet er gerne forretningsbetonet. De fokuserer sådan helt rationelt på, med vægt på pris og kvalitet. Hvordan kan det gavne vores forretning? Hvordan kan det gavne bundlinjen? Næste punkt er stabile og tætte relationer. Det er ofte virksomheder, de søger sådan stabile relationer til deres kunder og leverandør, for det er lidt mere bøvlet at skifte leverandør for eksempel. Når man nu er inde, der skal være, hvad tid skal leveres, hvornår skal leveres, så det skal kende hinanden lidt, og hvad er det for nogle typer produkter, jeg ønsker. Og kunderne vil man oftest også gerne have af de samme, for det er lidt mere besværligt at oprette kundeforhold på B2B-markedet. Så er der det næste, at det er specialister. Det er professionelle indkøbere. Altså de sidder der, de laver ikke andet hele dagen, end at købe ind. Så de ved godt, hvad de skal kigge efter. Der er ikke så mange følelser involveret som på konsumentmarkedet. Ofte er det så også direkte køb fra producenten, når de køber ind. Og det er jo lidt på grund af, hvor store indkøbene er, at de mængder, der købes ind, det kan godt betale sig at købe direkte med producenten, uden at have nogen mellemled. Når nu Føtex de forhandler chips, så det er jo Kims, der kommer ud til Føtex eller til Dansk Supermarkeds centrallager. Så der køber man direkte fra producenten. Så som afrunding af B2B-markedets karakteristika, skal du se, der er 7 forskellige karakteristika, som gør det anderledes end konsumentmarkedet.